Vi er gået med i projekt Høstek, fordi vi har en teknisk baggrund, hvor vi er vant til at udvikle maskiner, og så har vi også deltaget i at høste takeover i snart 25 år, så vi har en god viden om at begå sig ude på lavbundsjorden. Jamen, vi har udviklet på redskabsbæreren, at det skulle være en let maskine med et lavt marktryk, således den kunne begå sig i lavbundsarealer og vådområder. Så det har været med fokus på at holde vægten nede hele vejen igennem. Fokus har været på at få en undervogn, som vi kunne bygge næsten hvad som helst ovenpå. Det er et spørgsmål om at have så lav vægt og så stor trædeflade, således at man kan holde sig oven vandet. Det har været at få konstruktionen til at holde og have en god kapacitet i forhold til netop vægten. Til forskel fra traditionelle landbrugsmaskiner, hvor man typisk ikke sparer så meget på vægten, så har vi været nødsaget til at prøve at dimensionere tingene noget lettere. Og det har også givet nogle udfordringer på holdbarheden, men det har vi forstærket undervejs. Jamen, kapaciteten på maskinen ligger i et lag på ca. 15 tons per time, og alt afhængig af arealer og materiale på det enkelte areal, så kan det både være bedre, men også være svært at leve op til. Der er utrolig stor forskel på, hvordan bevoksningen er på de enkelte arealer, og særligt de områder, som vi har kørt på, hvor nogle steder har de jo været dyrket indtil for nylig. Nogle steder er der høj tilførsel af kvælstoffer, andre steder er der lav. Så der har været stor forskel i udbyttet, og det er derfor, vi hellere taler om antal tons per hektar, frem for netop bare per hektar. Jeg forestiller mig, at det kan være maskinstationer og større landbrug, som køber de her maskiner herind. Maskinstationer, fordi at de skal servicere deres kunder, og større landbrug, fordi de har mange lavbundsarealer selv. Ja, det kunne være os. Ja. Det kunne også være, at vi gik i kompagniskab med andre, som er inden for samme branche. Det ved man aldrig. Nej. Men om 5 år, det tager man lidt, når man kommer dertil. Men vi er i hvert fald forberedt på det. Ja.